Og vi er nu klar til præmieoverrækkelsen her i minimesterskabet i springning. Og vi tager en æresrunde nu, og så tager vi en samlet æresrunde til sidst, når de to andre mesterskaber er overrækt. Nummer 1 og vinder af minimesterskabet i springning 2011 blev Emilie Madsen Polanco, som sluttede med 0 fejl i tiden 46,0. Tillykke. Det var sådan en flot en, fordi det er et mesterskab. Det er ikke bare en rød og hvid. Nå. Eller en blå. Og på en delt anden plads, der har vi Cecilie Amalie Jensen på Lukas med 4 fejl i tiden 45,3. Tillykke. Og Trine Knudsen på Sir Edgar, som også sluttede med 4 fejl i tiden 56,2. Tillykke. Og vi beder om en æresrunde. Højre volte kort galop, og vi gør opmærksom på, at vi tager en samlet æresrunde, når de andre sløjfer er uddelt. Og der må gerne klappes af de her 3 ryttere. Det vil han ikke. Gammel hest. Kom så. Ja, ja. Det er sgu også uretfærdigt, skal rende med sådan en gang. Og så er vi klar til præmieoverrækkelsen i klubmesterskabet i springning for ponyer. Og vi skal have følgende ryttere til præmieoverrækkelsen her. Det er Mia